Hey, Patrick Powers her, og i dag der har vi en super interessant gæst i vores interview her. En af de mest succesrige network marketere i Skandinavien. Han har bygget organisationer i over 20 lande med 10.000 vis af mennesker. Og vi snakker her om ingen andre end Morten Dam. Alright, Morten, velkommen til. Du har simpelthen æren af at være den første dansker, jeg interviewer. Jeg har interviewet en masse udlændinge. Men du er simpelthen... Det er en fornøjelse, Mr. Powers. Jeg vil også sige det sådan, det er yderst sjældent, at vi får lov til at kommunikere på dansk. Er det ikke rigtigt? Ja, helt sikkert. For mig er det lidt en udfordring, fordi mit engelsk er helt klart nummer et sprog er det blevet til. Så, men anyway, lad os have noget sjov, og lad os få åbnet op for, hvad der skal til for at få succes i marketing. Du blev introduceret til det, da du var 17 år. Det er jo godt nok ung. Hvorfor var du, altså på det tidspunkt, de fleste unge mennesker, de er sådan mere eller mindre interesserede bare i at feste, og du ved, med deres skole og så videre på det tidspunkt. Hvad var det, der fik dig til at se og være interesseret i business overhovedet på det tidspunkt? Ja, altså jeg vil næsten sige, det kom måske lidt ind med modermælken, eller modermælken. 17 år er forholdsvis ung, som du også selv siger. Det er således, min mor og far, de blev involveret i et network marketings eventyr, da jeg var omkring de 17 år. Og nu er det sådan, jeg har kæmpe stor respekt for min mor og far. De har gjort det rigtig godt i det traditionelle næringsliv, og min mor er bankfuldmægtig, og alt sådan noget, havde nogle flotte titler. Og jeg har altid respekteret dem vældig højt, så det var egentlig min indgangsvinkel. Det var, jeg var lidt på, kiggede lidt på, hvad foregår der, og det var måske mere og mere interesse, som tiden den gik. Så det var egentlig der, man kan sige, at det hele startede. Det var igennem min mor og far. Ja, kanon. Så du på grund af deres erfaring, så fik du selvfølgelig succes med det samme? Absolut ikke. Jeg vil sige det sådan, at min mor og far lykkedes faktisk ikke med at få succes i industrien. Og det gjorde de ikke, fordi at de brugte nok ikke den tid, der skulle til. Jeg var så privilegeret, at jeg fik lov til via dem at deltage på nogle store events. Og jeg husker tydeligt, at vi tog rejsen til Orlando, Florida, hvor at det var et forholdsvis stort event, og stort event just gives the bigger picture. Og jeg kunne se nogle af dem, der gik på scenen og delte deres historie, at det var bare et eller andet inde i mig, som gjorde sådan, at det her, det kan jeg. Det her, det vil jeg. Og ligegyldigt hvor lang tid det skal tage, så vil jeg også lykkes med det her. Men Patrick, ærligt sagt, altså jeg for det første 17 år, så kunne jeg ikke gå i gang med nogen forretning, fordi man skal jo være fyldt 18. Så jeg ventede til jeg blev 18, og jeg blev registreret partner i mit allerførste eventyr. Jeg brugte forholdsvis mange penge på at starte op, fordi jeg ville starte op på den helt store klinge. Og jeg tænkte umiddelbart, at det gik 2 år, før jeg fik nogen som helst succes. Well, i sammenligning med mig, så er det jo super hurtigt, altså. Så er der bare sprintet. Det tog mig 14 år. Ja. Men altså bottom line er bare, det man skal forstå, iværksætteri eller entrepreneurship, der er nogle ting, man skal lære. Og jeg var grøn. Jeg havde ingen at lære af. Så et eller andet sted, så måtte jeg selv lære langt hen ad vejen. Og finde ud af, hvad er det for et format, jeg skal gå med. Og grunden til at sige det på den måde, fordi tit og ofte, det ved du også, Patrick, at i vores branche, i den her industri, så har du altid nogen, der kan lære dig nogle ting. Spørgsmålet er bare, om man har mod til at spørge. Jeg havde ikke mod til at spørge. Jeg var og se tilbage i tiden, så var det fordi det kunne måske have sparet mig tid.
Men jeg vil selv lære, jeg var lidt for ego. Er det ordet at bruge? Det ved jeg ikke, om det er, men det der, jeg lærer det selv. Jeg finder formatet. Og det vil sige, det tog mig lang tid, og til sidst lykkedes det mig at få nogen succes. Og det endte så med, at der var nogle mentorer, der begyndte at komme på banen og sige, Morten, hør her, er der noget, vi kan hjælpe med? Har du lyst til at være en del af noget? Så det vil sige, de begyndte at reach ud til mig, fordi de måske så, at der var en med et eller andet talent, eller i hvert fald en, der havde et ønske, et oprigtigt ønske og desire om at vil skabe. Jeg vil sige, jeg spurgte nu godt om hjælp fra min direkte upline til at starte med, men det gik ikke rigtig op for mig at gå videre op i systemet. Jeg forstod ikke, om okay, det må da være nok at snakke med den person, fordi de snakker med dem ovenover, og så må de have den samme information, og så videre, så videre. Men altså, det gik jo først op for mig for mange, mange, mange år efter, at det er jo ikke kun et spørgsmål om information. Det er et spørgsmål om en personlig udvikling og karakter og en dybere forståelse af mennesker, og hvordan man leder dem, hvordan man coacher dem, hvordan man inspirerer folk, osv. osv. Så det var jo, altså, det var en kæmpe fejltagelse af mig, at jeg ikke, og det vil jeg sige til alle, der lytter, ikke? Nu har jeg hørt Morten sige det, jeg har hørt mig sige det. Altså, connect med folk, der er oppe i systemet, som har gjort det. Det er guld værd. Og det er nok mere eller mindre næsten umuligt at få succes, uden at gøre det. Hvad mener du? Ja, det er så sandt, Pat. Det er så sandt, hvad du siger, altså. Og det vi skal huske på, den her branche ligger jo op til, at hvem som helst kan slutte sig til. Det betyder også, at det er super nemt at stemple ud igen. Så det vil sige, at man skal bare forstå, i vores branche, så størstedelen behandler forretningen som amatører. Det er bare et faktum, og det er helt okay. Ja. Det er helt okay, fordi vi skal huske på, at det koster ingenting at gå i gang. Det koster jo, og det er jo derfor, at så ryger der lidt rav eller krat ind, og det er sådan, det er. Men det, vi bruger vores, hvad kan man sige, vi forstår jo den dag i dag, at det handler om at finde frem til dem, der egentlig er alvorlige om og vil gøre det ekstraordinære, eller i hvert fald at skabe en ekstra seriøs forretning, sideløbende med, hvad man nu end laver ved siden af. Så det er så rigtigt. Jeg vil næsten sige det sådan, Patrick, at have mod, ligegyldigt hvor ung og hvor grøn og hvor uerfaren du er, have mod til at prikke dem på skulderen, som har en proven track record. Ja, absolut. Oversat, altså nogen, der har lykkedes, fordi det er dem, du skal bonde med. Dem, som jeg joinede i det firma, som jeg nu fik succes med først, de er jo de mest vidunderlige mennesker, men jeg forstod hurtigt, at jeg kunne ikke lære noget af dem. Omkring produkterne og kompensationsplanen, så jeg blev bare ved med at gik op indtil helt op til medgrundlæggerne af firmaet. Og det forandrer ganske enkelt mit liv. Så hvad var nogle af de største fejltagelser, du gjorde, udover at du ikke tog kontakt med dem ovenover? Det var tit og ofte, når man starter ud på sådan et eventyr her, så har man jo noget sideløbende med, som jeg anbefaler, alle bør have. Jeg anbefaler i øvrigt, at man bør skabe et liv for sig selv, som genererer flere forskellige streams of incomes. Det er bottom line, det er min filosofi i dag, det er, at man må ikke holde sig på én stream of income. Undskyld, Patrick, det danske, det der med at finde de ord, men jeg tror faktisk, lytterne på det her kald, de forstår udmærket godt, hvad jeg mener. Altså, det handler om, at man har flere income streams, altså flere ben at stå på. Så det vil sige, men en fejltagelse, jeg gjorde, jeg havde jo selvfølgelig et fuldtidsjob ved siden af min karriere inden for network marketing til en start. Og det, der ikke var godt for mig, det var, at jeg havde ikke sørget for at sige, jamen her arbejder jeg
på altså min ansættelse, den tid bruger jeg her, og så sætter jeg den og den tid af til mit network marketing eventyr. Der havde jeg ikke sat noget tid af. Så det vil sige, når man ikke sætter noget tid af, enten så vil man føle, at man arbejder hele tiden, eller så vil det ende med, at man overhovedet ikke har noget produktivitet. Så det vil sige, at jeg havde lange perioder, hvor det var lidt det der med, at jeg følte, hold da fast, jeg har aldrig fri. Og grund til, at jeg havde den følelse, og det er ikke en rar følelse, det er aldrig, altså, og grund til, at jeg havde den følelse, det er, fordi jeg havde ikke sat arbejdstid af. Jeg havde ikke sagt, Patrick, nu skal jeg arbejde på min livsstil. Jeg havde ikke sagt, altså jeg anbefaler som minimum, hvis man vil gøre det her seriøst, så skal man minimum sætte 1 time af hver dag. Fordi det er kontinuiteten, Ja. om og om igen, der kommer til at give resultatet. Så så der var jeg et kæmpe skvat. Og det har gjort sådan, at jeg har følt mig lidt stressed out i perioder. Jeg har følt, at jeg ikke kan være produktiv nok. Jeg har helt sikkert, en anden ting det er, jeg har helt sikkert heller ikke fokuseret på resultatorienteret outcome. Jeg har tænkt på alle mulige andre. Hvordan kan jeg sørge for, min bagvæg her, den står lige der, og ej, det billede, det skal derover. Og det, man finder ud af, det er jo fuldstændig ligegyldigt. Jeg har Det er som vi kalder for getting ready to get ready. Du ved, shuffling papers og så videre. Jamen altså, jeg kender det. Altså, jeg tager mig jo selv i det fra tid til anden stadigvæk at gøre det, altså. Jo, men det er jo sjovt, og så bilder man sig selv ind, ej, jeg skal lige have den der, jeg bliver nødt til at skal have den mikrofon, fordi hvis jeg ikke har den mikrofon, så kan jeg ikke have det her professionelt, så kan jeg ikke have det her interview med Patrick. Ja. Og så udsætter man ting, og man fokuserer egentlig ikke på det, som reelt er opskriften i, hvordan du bygger et stærkt fundament i din forretning. Så hvor lang tid gik det så, før du sådan fik rigtig gang i biksen? Jamen, jeg vil sige det sådan, nu er det svært at huske sådan detaljer, det er jo nogle år tilbage, selvom vi er unge, Patrick, vi er meget unge, så vil jeg sige, jeg blev tegnet op som 18-årig, det går jo lidt længere tilbage end 20 år, de første 2 år havde jeg ingen succes whatsoever. Jeg lykkedes at få min kæreste med til et stort event. Og det var en kæmpe succes. Min daværende kæreste er i dag min hustru, og vi lever sammen den dag, så hun er ikke helt opgivet. Hun er ikke helt opgivet håbet. Men de første 2 år, ingen succes. Det var meget lokalt. Jeg tænkte småt. Jeg gjorde mig selv lille. Og når man gør sig selv lille, man ikke tør at tænke de her, altså tænk lidt det der, tænk universet, tænk store ting, så er det også svært at gøre store ting for sig selv. Men jeg vil så sige det sådan, Patrick, det der heldigvis som person, så er jeg heldigvis tænkt læring frem for økonomisk gevinst. De fleste vil tænke økonomisk gevinst. Hvis jeg havde tænkt det, så var jeg ikke i branchen i dag. Så havde jeg opgivet på mine første 2 år. Men heldigvis, så tænkte jeg, hold da fast i en platform for, hvor jeg kan tillære mig ting. Hvor jeg havde mulighed for at first hand blive mentoret af folk, som havde noget, jeg ville have. Så jeg vil vente om at sige, at de første 2 år var absolut super vigtige for mig. Jeg lærte utrolig meget om entrepreneurship, om at have det rigtige mind. Om at forstå, at jeg skulle gøre ting anderledes, end hvad størstedelen af befolkningen gør. Fordi hvis jeg vil have et andet resultat i mængden, så skal man også forstå, så skal man være villig til at gøre ting, som de færreste er villige til at gøre. Absolut. Så Patrick, jeg lærte kæmpe meget, og jeg vil ikke være det foruden. Og nogle gange skal man også sige til sig selv,
nogle gange er der en mening med, at man ikke skal have succes for hurtigt, fordi så lærer du reelt ikke det fundamentale i at være solid. Patrick, det ved du jo også. Der er jo nogen i network marketing, som har været heldige, lidt som en lotto-kupon. De går Ja. bare lige ind og krydser af, og så har de fået det her one-shot adventure. Det var lige hvor hvad de bare helvede har tegnet stukket. rigtig mennesker op her. Ikke også? Men de har jo ikke det fundamentale. De ved jo ikke engang, hvad der Det er skal til for at lære andre til at få succes. Og det, jeg synes, det er interessant, det du siger med, at du tænkte ikke stort nok, og det er det, der er mange, der snakker om, men jeg tror ikke helt, de forstår egentlig vigtigheden af det. Fordi at det, som jeg har oplevet, der sker, det er, altså, du har sikkert oplevet det masser af gange, at du har masser af teammedlemmer, som brokker sig over, at de kan godt få kunder til produkterne, men de kan ikke få tiltrukket forretningsbyggere. Og på den samme side, så hvis man spørger dem om, hvad deres mål det er, så siger de, jamen, jeg vil bare lige tjene lidt ekstra i fritiden og sådan noget, jeg vil se nogle få ekstra tusind eller et eller andet, du ved, jeg vil bare sælge nogle produkter. Hvordan kan de forvente, at der er nogen, der er seriøse omkring forretning, der vil blive tiltrukket af dem, hvis ikke de selv har nogle høje mål, hvis ikke de beslutter sig for at være leder, hvis de ikke siger, at du ved, nu vil jeg tilegne mig nogle evner, som jeg så også kan lære videre til andre mennesker. Og det er det, jeg siger, og det er en ting, der frustrerer mig det mest, det er, at folk brokker sig over, at de ikke kan få tiltrukket teammedlemmer og få bygget et team, men de fokuserer på aktiviteter, der drejer sig om aktiv indkomst, og kun at sælge produkter, i stedet for rent faktisk tilegne sig lederskabsevner. Så det er bare sådan en af de ting, som jeg, altså nogle gange, så jeg er ved at få grå hår, og jeg tror, det er en af grundene til det. Hvad er der nogle andre ting, som eventuelt, der irriterer dig, eller frustrerer dig ved folk i network marketing, hvor du siger, at de gør simpelthen bare den samme fejltagelse over and over again, altså de skyder sig selv i foden? Ja, altså lige præcis det, du siger der, Patrick, det er jo en af de helt store hurdles. Der er rigtig mange, der bliver tiltrukket af vores branche, fordi de kan se, at de kan opnå det og det. Men når det så kommer til stykket, så arbejder de ikke med forretningen, som kan være med til at give dem det resultat. Mm-hmm. Og jeg tror egentlig, det er en meget klassisk ting, fordi vi bevæger os meget ind i det her traditionelle business-eventyr, som hedder, at her har jeg et produkt, og nu skal jeg flytte det her produkt fra A til B. Mm-hmm. Men i network marketing er produktet meget mere end det fysiske produkt. Vi har meget mere. Men det, der er udfordringen, det er, de fleste, lad os sige 80%, måske 90%, når aldrig at komme længere end til der, hvor de deler produktet til slutbrugeren. Mm-hmm. Og jeg skal være ærlig sige, Patrick, de sidste, jeg vil næsten våge den påstand, det er 15 år. Nok 15 år. Der har jeg aldrig snakket kun produktet. Jeg har aldrig snakket kun produktet. Fordi hvis jeg kun snakker produktet, fint, så sælger jeg produktet, og så hjælper jeg højst sandsynligt vedkommende med at optimere, lad os sige, hvis det er et sundhedsprodukt, optimere deres sundhed. Absolut, fordi vi ved også, i network marketing skal man have et godt produkt. Er det et holdbart network marketing virksomhed, så har man et godt produkt, et ekstraordinært produkt. Faktum. Sådan er det bare. Det kommer man ikke ud af. Man skal kan noget ekstraordinært. I dag, der deler jeg hele buffeten. Det vil sige, det er den mindste del, jeg måske nok deler i buffeten, er produktet. Så tildeler jeg teknologien bag produktet en hel del, fordi det er det, der gør produktet anderledes og unikt. Og så snakker jeg med, hvorfor, Patrick, at du skal slutte dig til det her community. Mm-hmm. Patrick, jeg tror nu ærligt sagt, jeg er jo lige gået i gang med et nyt eventyr. Jeg havde faktisk ikke sådan en plan om, jeg skulle. Jeg har mange gode ting i gang i mit liv lige nu, skal jeg så sige. Jeg har også været lidt i stormvejr, og det har måske gjort sådan, at det satte mig alligevel i gang i et nyt network marketing eventyr, selvom jeg ikke havde en intention om det. Men det er en længere historie. Men i dag, jeg har sat mig for, at jeg vil skabe en organisation på 100.000 mennesker på 3 år. 100.000 mennesker på 3 år. Hvis det skal kunne lade sig gøre,
så er jeg nødsaget til at tænke, okay, nu starter jeg en virksomhed. Hvad er det for nogle mennesker, jeg vil tiltrække? Det skal være nogle, først og fremmest, det vil være smart at få nogle mennesker med noget erfaring, entrepreneurship-erfaring. Det skal være nogle mennesker, der er stærke mentalt. Det skal være nogle mennesker, der har gerne en proven track record, ellers så er det også svært. Det behøver ikke at være en proven track record i network marketing. Nej, langt fra. Har man skabt resultater andre steder, jamen, så har man evnen til at være coachable. Mhm. Tit og ofte, fordi man har lært, hvordan man implementerer sunde vaner og bruge dem i et andet univers. Så det vil sige, jeg tænker nu, hvem kender jeg derude, der har noget powers, for at bruge dit efternavn? Hvem vil være en del af et community, hvor vi bonder arms og skaber basen for eksplosionel vækst? Fordi det er det handler om. Det vil ikke kunne lade sig gøre at ramme så stor en organisation, lad os bare sige 1.000 mennesker eller 10.000 mennesker. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre, hvis du leder udelukkende med et produkt. Mhm. Jeg ved ikke, om jeg svarede på dit spørgsmål, men jeg løb bare lidt ud af tangenten også, det der med, man siger, det kan godt være en frustration, at folk de hænger sig så meget i produktet, det er også super vigtigt. Men husk på, det der dragede mig i sin tid, det var tid, penge, frihed. Det var simpelthen så genial en formel for, hvordan jeg kunne generere oprigtig passiv indkomst. Og de fleste ved jo ikke engang, hvad passiv indkomst er. Mhm. Ja, absolut. Men tror du ikke, det er fordi, at altså, grunden til, at folk de fokuserer så meget på produkterne og kompensationsplan, det er ligesom om, de fokuserer på fakta. Ja. Det er nok fordi, altså, det er i hvert fald, som jeg siger det, at det er fordi, de ikke tør at stå frem som ledere, og de ikke føler, at de kan, men først og fremmest nok, at de ikke tør at stå frem som leder. Ja. Det er i hvert fald ligesom, da efter 14 års fiasko, altså jeg havde da lært noget i de sidste par år, der gjorde mig i stand til at kunne gå fra 1.000 til 10.000 mennesker på 2 år, og 4.500 på det første år. Jeg havde da helt klart lært nogle ting, men det var først og fremmest en fast beslutning på, at nu skulle det ske, og nu skulle jeg gøre det, og jeg var ikke bange for at lave fejltagelser. Jeg var ikke bange for at stå frem og falde på halen. Altså, så sagde jeg, det er uvedkommende. Alt det der, om jeg laver fejltagelser, hvad folk synes om mig, det er totalt uvedkommende. Det drejer sig om, det er at komme ud og gøre en forskel for folk og bygge et team. Og det ved jeg ikke. Hvad er din indsigt omkring det, eller hvad er din mening omkring det? Hvorfor er folk så effing fokuseret på de produkter og kompensationsplanen, når det er det rent faktisk ikke har så meget med at gøre? Jeg har lige lavet en optagelse faktisk til min YouTube-kanal, en short, omkring det med, at hvis ikke du føler, at du har værdi, jamen så føler folk, at du ikke har nogen værdi. Men hvis du står frem, og du leder, du giver noget af værdi, og føler, at det jeg har at give, det er værdi, jamen så føler andre mennesker det også, og så føler de dig. Men de fleste mennesker, og marketing for øvrigt, de har ikke rigtig noget værdi at give af. Hvis de kun ved kompensationsplanen af produkterne, jamen, det kan folk jo lære andre steder. Så det vil sige, det der skal til, der skal noget mere til, for at få folk til rigtigt at følge dig. Så hvad er det, der skal til? Og ja, det som er mit træk, han har sagt, det er, i starten, når du ikke har det, jamen så få dem connected op til folk, der er ovenover, som har det. Men hvad er det, som du siger, at der skal til, for at være nogen, som folk rent faktisk vil følge? Og jeg vil sige det sådan, nu nævner du selv den der frygten for at stå frem. Jeg vil sige, det er en meget interessant muskel, som man skal træne, og det kan tage super lang tid. Nu bringer du den selv på banen, altså, og det er frygten, det er frygten for, hvad andre tænker om en. Ja. Altså, det er det. Man skal vide en ting af alle jer, der lytter. I skal vide, at det er faktum for alle. Alle har den her frygten for at
hvad nu hvis jeg ikke lever op til, og frygten for, hvad nu hvis de ikke synes om mig, og frygten for, hvad nu hvis de ser mit øjenbryn er skævt, frygten for, jamen frygten for. Ja. Og det har taget mig en evighed, mine damer og herrer, og simpelthen træne musklen, der siger mig, at jeg er rigelig nok. Jeg har alt, hvad der skal til. Og der er jo det her, det er helt sikkert også Og hvad gør du så i det daglige, eller hvad har du gjort for at nå dertil? Ja, men jeg vil sige, det er altså gentagelse, øvelse, gentagelse. Gjort det så mange gange, at jeg til sidst er blevet super ligeglad. Ja. Det kan rage mig nok så meget. Og så en sætning, jeg tit fortæller mig selv stadig den dag i dag, fordi vi kan alle sammen mennesker, så har vi den her emotional rollercoaster, vi kan have de der thought patterns, der popper lidt op i negativ og positiv retning. Det, der bare gør forskel fra dig og mig, Patrick, og med, at vi har været i den her branche rigtig mange år og gjort det, har oplevet succesen, det er, vi har nemmere ved at udrydde negative thoughts. Vi kan ret hurtigt, vi kender mønstren, så kan vi hurtigt placere det nede i skraldespanden herovre til højre, og så bygger vi videre. Og det er også en ting, jeg kan sige, ligegyldigt hvor ekstremt dygtig og hvor succesrig du bliver, så vil du stadigvæk få nogle mønstre, der siger, nej, den frygt, den kom. Men det der med, at man lærer at parkere det. Det synes jeg, det er super powerful, det er vigtigt, du siger det, fordi jeg tror, en af grundene til, at det gør, at mange mennesker, de starter på noget, men så stopper de. Og det er, og det var det i hvert fald for mig, jeg kendte det mønster, at jeg tænkte, men du ved, jeg har ikke selvsikkerhed, jeg er hele tiden negativ, og så er der ditten og datten, og jeg har ikke det, som alle de store succesrige mennesker har. Og det jeg så lærte efter mange, mange år, de har det samme. De har det samme tvivl. De lader sig bare ikke styre af det på samme måde. Tvivlen popper op, og så fokuserer de på, hvor skal de hen. Og det er også derfor, Patrick, jeg kalder det en muskel. Fordi det er ligesom alt andet. Ønsker du at blive stærk til en specifik ting, så skal du træne den muskel. Den eneste måde på, at du kan blive stærk i den muskel, det er ved at repetere. Og nogle gange, og det er jo også, jeg hørte en af dine shorts, det går tid tilbage, men der er også det der med comfortable, altså det der med comfort zone. Og comfort zone, når man er i den, det er comfortable. Men én ting, der er sikkert, det er, at man udvikler sig overhovedet ikke herinde. Comfortable er lige med equal, the same result as always. Men det der med, hvis man kan steppe ud af det der, altså blive uncomfortable, gøre nogle ting, der træner nogle andre muskler, og gøre det lidt igen og igen. Nu kan vi tage et så fint ting som at beslutte sig for at lave nogle shorts, nogle reels, nogle stories. For de fleste, så er det super akavet. Men prøv, jeg kan sige en simpel ting som det her. Hvis du kan beslutte dig nu til lytteren, hvis du kan beslutte dig for at lave 2-5 stories hver dag, ligegyldigt hvad, post hvad du har lyst til. Om det er vist i et flotte fjernsyn, eller om det er vist i dit urtebed, at du har fået ærter. Bare det der med at gå på en video og dele med verden. Ikke for at... Det er jo så fint, en jeg også følger, han sagde, at det er jo ikke for at vise som sådan til befolkningen, hvad det er, man går. Det er jo for at dokumentere. Jeg dokumenterer for dig, at jeg har det her, og jeg gør det her, og jeg har det godt, og nu har jeg det mindre godt. Den der authentic, men det der med, at man gør noget nyt, kontinuerligt igen og igen og igen. Og det er super, super powerful, by the way. Og gå på video, altså jeg var jo totalt elendig i starten også. Og interessant nok, hvis du ser, altså nu er jeg jo, det er en af mine sideforretninger, kan man sige, jeg rådgiver i public speaking, hvordan man overkommer frygten for at være foran en gruppe. Nu kan jeg ikke snakke dansk, fordi det er... Og alle mine kunder er engelsk og så videre. Jeg skriver scripts til YouTube-videoer og så videre, så videre. Så jeg er lidt en geek i det område. Og der følger jeg jo nogen, der har nogle massive mængder af følgere. Der er for eksempel der er to britter, der har, jeg tror, der er omkring 20-23 millioner følgere hver af dem.
og de er sådan nogle tech review. De har et eller andet new gadget, et eller andet nyt kamera, eller whatever, så giver de et review af det. Og hvis du går tilbage og ser deres første videoer, de 2 fætter her, det er decideret pinligt. Det er så elendigt, at jeg tager hatten af for dem, at de lader de videoer stadig være online. Det er så pinligt. Og i dag, der er de bare så professionelle. Så det er en god reminder, at hvis bare du bliver ved med at gøre noget igen og igen og igen og igen og igen, jamen så bliver det sådan noget på et eller andet tidspunkt. Og det er så sandt, og det er også bare noget, at vi kan ikke forvente, at vi er superstars fra dag 1. Det kan ikke lade sig gøre, men det, jeg plejer at sige, altså det der dragede mig i den her industri, det var jo, jeg kunne se, at der var nogen, der havde noget, Ja. som jeg også gerne vil have. Som jeg siger, de havde et liv. De havde et liv, jeg gerne vil have. Et liv med fleksibilitet og så videre. Og så måtte jeg tillære mig de ting, der skulle til, for at få det liv, som jeg gerne vil have. Ja. Super. Nu har vi snakket en masse ligesom, skal vi sige, overordnede principper, filosofi og så videre. Lad os tage ind på det praktiske niveau. Hvad du gør på en sådan daily basis, altså i det daglige. Hvad siger du til folk for at få deres interesse? Først og fremmest så jeg har jo ikke noget, jeg reacher ikke ud til det, der hedder det kolde marked. Jeg siger ikke, der er et bestemt format, du skal gå med, men tit og ofte, jeg bruger sociale medier til at gøre det kolde marked til lidt lunken, inden jeg begynder at reach ud til nogen. Når jeg beslutter mig for at reach ud til nogen, så er det oprigtigt for at finde ud af, om den idé, jeg har, det projekt, jeg har, kan have nogen relevans for modtageren. Og grund til, at jeg reacher ud til modtageren, det er fordi, at jeg har fået et godt indtryk. Jeg vil aldrig reach ud til nogen, hvor jeg ikke har fået en god vibe. Det skal være nogen, der har givet mig noget igen på et eller andet plan. Og måden, de kan give mig noget igen, det er jo ved, at det kan være, at jeg har gået på deres kanal. Det kan være, at jeg har set noget. Det kan være, at jeg har set et familiebillede, hvor der er smilende væsener. Det kan være noget læringsmateriale i den ene eller den anden form, som har gjort sådan, der er et eller andet her, jeg må lige reach ud. Så det kunne sagtens være sådan noget med, at jeg helt sikkert en profil som dig, Patrick, vil jo være interessant for mig. Så jeg vil reach ud til og sige til dig, hej Patrick, vi kender ikke hinanden, men jeg har fulgt dig over noget tid, og jeg elsker dit content. Jeg er i gang med et ret interessant projekt, og måske er det noget, der vil kunne have et match, hvor vi vil kunne se et eller andet samarbejde. Patrick, kunne du være åben for en dialog? En snak om mulighederne? Så det vil sige, min første approach vil altid være, finde ud af, er der egentlig en åbenhed? Fordi Patrick, hvis du kigger på min profil og siger, ej, han er simpelthen ikke lige min kop te, eller der er ikke den der kemi, der er ikke den der vibe. Man kan hurtigt mærke det i dag på sociale medier. Enten er det frastødende, eller så på et eller andet plan er det tiltrækkende. Så kan man så sige, jamen, hvis timingen er med mig, så kan det være, at jeg er heldig, at du er åben. Men hvis timingen ikke er med mig, så er du i gang med noget andet, men så kan det måske være, at jeg har haft held med at bygge stadigvæk en lille bro til et senere samarbejde. Det har jeg set masser af gange. Jeg kan huske nogle af mine tidlige uplines, som var mega succesrige. Der var en i et andet firma, som kontaktede dem hvert eneste år, en gang om året, i 12 år. Okay? Hvert eneste år. Så sagde, hey, what's up, du ved, hvad laver I nu? Er I åben for noget nyt, og hvor står I, og så videre, så videre. Og efter 12 år, så joiner de sig ham. Og jeg tror, i løbet af 5-6 måneder, så tjente han formodentlig omkring $15,000 ekstra bare på deres arbejde. Ja. Så man kan sige, det er holde kontakt med folk, uden at
hvad skal man sige, pitche konstant. Ikke? Det går jeg også ud fra, at du har den indstilling. Jamen, jeg pitcher slet ikke. Altså, det er slet ikke min intention fra første approach. Det er egentlig bare at finde ud af, er der en kemi? Kan der bygges Det, jeg griner, jamen, det er jo ugenligt. Jeg har nogen, der lige er blevet i kontakt med mig på Facebook eller LinkedIn, om de direkte pitcher mig lige med det samme. Altså, det er jo simpelthen så amatøragtigt, så det er jo til at græde over. Så. Men det er jo også det, jeg hele tiden siger til mig selv. Altså et eller andet sted har vi jo alle sammen været amatører. Jeg har gjort som amatøren, fordi jeg ikke vidste bedre. Jeg vil så dog sige, dem, der tør gøre ting, frem for dem, der tier, vil stadigvæk vinde. Fordi dem, der tør gøre ting, de vil tillære sig de evner, der skal til fremadrettet og kan blive bedre. Helt klart. Fordi det, vi oplever i branchen, Patrick, det er, de fleste, de tier, de tør ikke. Mhm. Fordi de er bange for, hvad modtager vil tænke, føle og så videre. Mhm. Og ham du kender, der har reachet ud til nogen kontinuerligt hvert år i 12 år. Yep. Man skal vide, evner man det? Jeg har, Så er det uundgåeligt at få succes. Det er uundgåeligt. Der er en af de rigtige succesrige neuromarketer, som også har fået skabt sig et navn som sådan en generic trainer. Relativt berømt. Og jeg købte en træning med ham på et tidspunkt omkring prospecting, altså at finde folk og så videre. Og man siger, den pitch, han havde, altså, det var simpelthen så forældet. Jeg var simpelthen chokeret over, at han kunne have succes. Men det som jeg nu har lært, det er, at det drejer sig ikke kun om, hvad du siger, men det drejer sig også om, hvordan du siger det. Og hvis du har sagt noget 1000 gange, så siger du det med sikkerhed. Der er en ro og en sikkerhed omkring det, fordi du skal ikke tænke over, hvad du skal sige. Så bliver det sagt med power. Og det som jeg har set, er nok det manglende led for de fleste mennesker. De tilegner sig kun information, men så træner de ikke at sige det. Ja, det er rigtigt. Hvis de bare... nogle gange så laver jeg, hvad skal man sige, sådan en bold promise, hvad hedder sådan hvad hedder sådan noget dansk, altså en promise. Man lover noget, men noget modigt, bold promise, og det er, at jeg vil kunne gøre folk til succesrige, i hvert fald relativt succesrige i network marketing på 20 timer. Og det er simpelthen, tage deres pitch, og så sidder de bare og repeterer, som hvis du er 100% overbevist om, at det her det er noget af det mest vigtige besked i hele verden. Og hvis det har gjort det bare i et par timer, bum, så lige pludselig så er energien der. Ja, og så igen, hvis du formår at formidle den pitch, ikke kun altså nu, de fleste anvender jo en tekst, som jeg slet ikke er fan af i dag i den moderne verden. Jeg er langt mere fan af en god, energifuld voicemail, en video, for den sags skyld. Jeg kunne sagtens finde på at skubbe en video afsted. Hej Patrick, du ved ikke, hvem jeg er, men jeg er bare super fan af dit content. Vi er lidt i samme branche. Hvordan går det hos dig? Og bla. Simpelthen bare... Og igen... Det handler jo... Altså, det handler om, det er at bygge relationer. Det er vores job. Er du god til at bygge relationer og bygge connections, jamen så er det igen uundgåeligt, at nogen vil synes, du er lidt skør. Nogen vil synes, at nej, det er ikke lige deres kop te. Men nogen vil også sige, du er edderbank med fed. Du er det perfekte fit. Og det er bare det, man skal vide. Også ligegyldigt, hvor dygtig du så bliver. Så vil og det er super powerful, det du siger med hensyn til videobesked og audiobesked. Det er så underudnyttet i branchen. Det er helt ufatteligt. Jeg blev interviewet på Simon Chance show. Hvad hedder det nu? MLM Nation. Ja. Og siden dengang, hver eneste fødselsdag, min fødselsdag, der sender han mig en video, hvor han synger Happy Birthday to You, og han gør det totalt elendigt. Men han er ægte. Han er jo ægte. Men ja, lige netop. Og hver gang, jeg ser frem til det, og bare det, at han, altså, han er så elendig til at synge, at han så stadigvæk gør det. Men det varmer da mit hjerte, at han stepper ud fra sin comfort zone. Og igen, der er noget personligt, selvom det ikke er
totalt face-to-face og live, men så er der stadigvæk noget relationship building i det. Du bygger stadigvæk forhold på den måde, andet end en eller anden copy and paste tekst, altså. Ja, men det er jo også, det er jo så fint, det du siger der, fordi igen, så kommer det jo ikke, det er jo ikke det perfekte, men det er det der med, det er oprigtigt, authentic, Autentisk, ja. altså, det er jo det handler om. Og det er også derfor, jeg siger til mange af mine, prøv at høre, bare vær dig, kluder i ordene. Det er langt stærkere, end hvis du skal fyre det 100% rent format af, fordi lige før modtageren tænker, at det her, det er for svært. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke leve op til det niveau. Og det er jo også en vigtig ting at forstå, at vi skal ikke være perfekte. Vi har jo det danske samfund, er jo bygget op omkring, at vi går i skole, og så skal vi gøre det, de uddanner os i til perfektion, og så får vi et tal. Og hvis vi ikke gør det godt, så får vi et mindre godt tal. Så det er jo hvad kan man sige, det er jo sådan, det er skabt, vores samfund. Men det er jo ikke ægte. Altså, vi er forskellige, og vi skal byde ind med det, vi kan i de forskellige formater, vi har. Men et eller andet sted, som du selv siger, altså, vi skal selvfølgelig have et framework at arbejde ud fra, sådan at vi får kommunikeret de rigtige ting, fokuseret på de rigtige ting, der giver det resultat, som vi et eller andet sted gerne vil have. Kanon. Alright, vi har allerede været i gang i, det ved jeg ikke, næsten 45 minutter. Og vi har gået nogle rigtig, rigtig powerful ting igennem. Hvad vil du sige, at nogle af de ting, som du ser igen og igen, at folk, de virkelig gør fejltagelser? Hvad skal man sige? Lad os tage nogle af de ting, som hvis de bare gjorde en eller to ting anderledes, så vil alt forandre sig. Hvad vil det være for en eller to ting? Det er de ting, som folk gør for lidt af, og gør alt for lidt af. Og det vil sige, det er reach out, og det er follow up. Hvis du bare beslutter, vores business er super simpelt. Altså, du kan jo ikke få et mere simpelt business i min verden. Hvis du kan finde ud af at reach out og follow up kontinuerligt, så får du succes. Fordi du har en upline-struktur, der kan alt andet. Så det vil sige, hvis jeg var helt grøn i dag, eller for den sags skyld, hvis jeg skulle starte et business i dag, med den erfaring, jeg har i dag, så vil jeg fokusere på to ting. Det er finde et reach-out-format, og sørge for, at jeg følger op. Lad mig prøve at specificere det lidt ud. Når det så er sagt, så skal jeg vide, hvad jeg har derefter. Hvem kan hjælpe mig med resten? Fordi i network marketing har du altid et eller andet system eller en upline-struktur, som du skal udnytte. Det er meget, meget vigtigt. Så det vil sige, hvis jeg skulle starte i dag, om jeg var grøn eller professionel, som jeg anser mig som den dag i dag, så vil jeg sørge for at reach out til rigtig mange mennesker. Og nu snakker jeg ikke 10 mennesker. Det er jo det, de fleste tror, når jeg siger reach out til 10. Det er der mange, der tror. Ja. Hvad er så, når du siger mange, hvad er det sådan, hvad skal man sige, på en uge eller en daglig basis? Ja, altså jeg er kæmpe fan af fart. Jeg har oplevet flere gange, at fart tiltrækker. Og jeg tror rigtig meget på law of attraction. Så det vil sige, at når jeg for eksempel beslutter mig for, okay, nu bygger jeg et business. Igen, om jeg er grøn, eller om jeg er professionel, så vil jeg reach ud til minimum 100 den første uge. Jeg vil måske godt reach ud til 100 den anden uge, 100 den tredje uge, 100 den fjerde uge. Og det ved jeg godt, det kan være svært, når man er grøn, fordi man forstår ikke rigtigt, man bruger måske ikke så mange ressourcer. Og når man så har sat gang i, eller reach out på 400 på en måned, ja, det lyder også så mange, men husk på, der er mange af dem her, der aldrig nogensinde vil reach tilbage til dig på din første eksponering. Fordi de fleste er vant til, at i den her branche, så reacher folk kun ud en gang. Og det er fordi, de er amatører.
Så de antager, okay, grund til, Patrick han ikke har svaret mig, det er fordi, han ikke synes om mig. Eller det er fordi, det er dårlig timing. Tværtimod, så vil jeg vente om at sige, okay, hej Patrick, jeg kan se, du har set min besked, var det fantastisk, håber du har det godt, jeg vil bare lige sende dig en reminder. Kan du komme tilbage til mig? Det er den anden eksponering. Så jeg gør dig klar over, at jeg er sulten på dig, og jeg har fat i noget, der er seriøst. Hvis jeg ikke tog det her seriøst, så havde jeg holdt mig til en eksponering. Ja. Hvis du ikke svarer igen, så vil jeg reach ud en tredje gang. Det vil være typisk den sidste gang inden for et lille vindue, jeg vil reach ud. Og hvis du ikke svarer det, så vil jeg ikke... Hvad siger du så i den tredje reach-out? Jamen, så vil jeg stadigvæk sige, Patrick, jeg kan se, eller jeg antager, at du har super travlt, og det er fuldt forståeligt. Jeg vil bare lige lade dig vide, Patrick, at jeg har noget, som jeg tror, der kunne være interessant for os begge at evaluere på. Det kunne være et format. Ja. Og det eneste, jeg spørger om, det vil tyde en reach-out er, har du 10 minutter? Altså, jeg kan finde ud af det her på 10 minutter, om vi skal snakke om mere. Okay. Og hvis du ikke er kommet tilbage på mig på den tredje reach-out, så bliver du måske, hvis du er en interessant person, som jeg oprigtigt tror, at hvis timing er rette, så kan vi gøre noget ekstra der, så ryger du måske ind på om et halvt eller et helt år. Så bare lige høre, hvordan du har det, og prøve at bygge lidt bro i mellemtiden. Men ellers så tror jeg rigtig meget på, en follow-up skal altid være inden for 24 til 48 timer. Vi lever i en verden i dag, hvor distraktion vi bliver bombarderet. Vi bliver virkelig bombarderet. Så det vil sige, er man ikke dygtig til at sørge for at følge op, så taber man. Ja. Og det er også bare det, jeg vil sige, altså opfølgning, når man er grøn, er svær, fordi man vil altid have i baghovedet, og hvad nu, hvis det her ikke er noget? Men der bliver man nødt til at mande sig selv op og sige til sig selv, hvis man vil have det bedste resultat af den indsats, man allerede har lagt, så bliver man nødt til at følge op, og så bliver man nødt til at fortælle sig selv, jamen det er det, seriøse mennesker gør. De følger op. Ja. Ja. Og det er den eneste måde, Patrick reelt også ser, at jeg er seriøs. Så jeg arbejder rigtig meget i vinduer. Jeg kalder det All Out Massive Action, AOMA. Og det laver jeg i små vinduer i løbet af et år. Og det her kan du ikke gøre hele tiden, men man kan måske gøre det 2 til 3 gange om året. Og hvis man forstår at gøre det 2 til 3 gange om året, så kan man lave ekstraordinære resultater. Så vil jeg så sige, det er langt fra alle, der måske vil kunne gøre det her, fordi de har et fuldtidsjob, de har 2 børn, de har en madplan, der skal passes, de har en træning, der skal passes. Så det vil sige, der kan det her format måske ikke fungere. Men hvad nu, hvis man kan reach ud til, på den ene time, man giver sig hver dag, hvis man nu kan reach ud til 1 hver dag, det er 365 mennesker. Ja. Det, der er svært for mennesket at forstå, det er, hvor meget power der er, og hvor meget der er, hvor meget det kan give en at være kontinuerlig. Det kan man ikke forstå som menneske. Men jeg kan kun sige, jeg ved, Patrick, hvis du har selv gjort det, hvis dine lyttere, de gør det her, så får de et positivt resultat. Det er uundgåeligt. Jeg holder mig for en sådan talemåde, eller en sætning, som jeg lærte fra Randy Gage, og det var 2 people a day brings freedom my way. Altså bare 2 om dagen. 2 nye om dagen. Det er over 700 om året. Og der skulle det i hvert fald gerne have en 40-50 sign-ups, altså ud af de 700 mennesker, altså. Helt Hvis vildt. ikke mere. Ja. Men det der er udfordringen, lad os være ærlige, de færreste er villige til at gøre de simple ting hver dag. Ja. Det er lidt ligesom, jeg sammenligner det tit og ofte med, det kunne være træning. De færreste er villige, hvis jeg siger til folk, at jeg ved, at det vil ændre dit liv, hvis du drak 1 liter vand hver morgen, hvis du gik 10 kilometer hver dag, hvis du tog 10 armbøjninger. Lad os bare sige de 3 super simple ting. Alle vil kunne gøre det. Hvis du har ben, så vil alle kunne gøre det. Men det er det der med at gøre det i dag, og i morgen, og i overmorgen. Det er det, der er svært. Men der er ingen forskel for det og det her. Men bottom line er, hvis man virkelig vil. Altså, jeg har jo været der, hvor jeg har været sick and tired of being sick and tired. Jeg gider ikke det her rat race. Jeg gider ikke at kæmpe med at finde
betaling til lønningerne. Nu er jeg far til 4, og en stor klan, og jeg vil kunne give dem noget. Jeg vil kunne give dem frihed, uden at skal Du må tænke sætte dem i over. gang med at lave network marketing også. Hvad siger du? Jeg siger, du må sætte dem i gang med at lave network marketing. Du må tegne dem op. Ja, det er det. Det er en måde at lave noget. Så Så- de kan betale. Så jeg har det også, altså man skal komme dertil, hvor man bare siger, ej, nu gider jeg fandme ikke det her mere. Ja. Øhm, Det er en af mine kæphest, det er mange gange så er negativ tænkning mere powerful end positiv tænkning. Det er, at hvis du når dertil, hvor du ligesom siger, det her, nu er det bare færdigt. Altså, nu vil jeg bare ikke mere. Altså, nu skal der simpelthen ske noget, og man bliver sådan sick and tired af ens selv faktisk, og ens liv, og siger, nu skal der ændre. Og det var det, der ændrede tingene for mig, altså oprindeligt. Der skulle bare ske noget. Og så det første møde, jeg holdt, altså jeg gjorde et nyt firma, første møde, der var vi 7 mennesker, og alle 7 signede op. Ikke? Og det havde jeg aldrig nogensinde oplevet før, altså bare noget lignende, altså. Og det jeg er sikker på, det var fordi, at folk kunne føle, at jeg var 110% committed. Altså det var ikke, vi skulle bare ud over bakkerne, altså. Det forandrede alt. Men anyway, any last words, sidste tips til folk, og hvor kan de finde dig, hvis de vil række ud til dig? Ja, altså jeg vil sige det sådan, der er rigtig mange, der er trætte af tilværelsen. Altså man siger, at Danmark er et af de gladeste lande i bullshit. Hold nu kæft. Altså undskyld mig. Altså når du kigger i morgentrafikken, så er det jo ikke engang halvdelen, der kan finde ud af at smile. De er jo stresset, de er kørt ud. Jeg vil bare sige det sådan. Det er meget, meget simpelt. Hvis du bliver ved med at køre i samme mønster, som du altid har gjort, du skal ikke tillade dig selv at tænke, du får et andet resultat. Fordi det kommer ikke. Der kommer ikke et andet resultat. Jeg kan ikke se en bedre måde at ændre, lad os sige, din økonomiske standpunkt end network marketing. Især hvis du ønsker at holde dig safe, holde dig sikker. Du har dit fuldtidsjob, du har din daglige tomrum med familien. Men jeg kan ikke se et smartere køretøj, hvor du investerer en time om dagen, og at det køretøj rent faktisk kan nå uanet. Altså det kan nå uanet, uden at husk på, det er jo ikke noget, du har investeret hundredvis tusind af kroner i. Det her, det er jo, network marketing er jo givet sådan, hvem som helst kan tabe ind for et meget, meget lille beløb, og det er måske også derfor, mange Patrick behandler det som en bolsjebutik. Jeg synes, det er ærgerligt. Prøv at høre, jeg havde en forholdsvis høj stilling i en stor kosttilskudsvirksomhed, sportskosttilskudsvirksomhed i Danmark, med stort ansvar. Sideløbende byggede jeg et eventyr i network marketing. Det endte med, at jeg kom til at tjene dobbelt så meget på mit network marketing til eventyr, som jeg arbejdede på deltid. Ved siden af mit fuldtidsjob, hvor jeg arbejdede 50-60 timer om ugen, og jeg havde en god løn. Ja. Så det er bare for, at man forstår, altså hvis man virkelig gerne vil ændre noget, så er verden fuld af rigtig gode muligheder. Patrick har noget, jeg har noget, mange har noget, men man bliver bare nødt til at gå i en retning af, at man skal tage nogle valg for at ændre mønstret. Ja. Hvis man vil følge mig, Patrick, så er det Instagram, Morten Dam. Kom lige ud i en køre. Der kan man... Morten Dam, kom. Ja, og jeg prøver egentlig bare at... Jeg fortæller ikke til folk, hvad det er, jeg laver, men jeg prøver at give værdi på den ene eller den anden Du har måde. haft gode resultater på Instagram. Det er for noget, som jeg ikke rigtig... Altså, jeg har en Instagram-account, men jeg har ikke rigtig brugt det så. Ja, altså på den måde sagt, jeg ved, hvor mange der følger mig. Jeg ved, der er flere, der følger mig, end jeg lige selv regner med. Nu kommer jeg fra et lille lokalt samfund, og når man er i et lille lokalt samfund, så kender alle... Men rækker det ud til folk på Instagram, eller på Facebook, eller hvor sker det typisk? Det kunne sagtens være Instagram, men typisk så vil jeg bruge Messenger. Ja, Facebook. Ja, og så bruger jeg voicemail. Og det, jeg mener med det, der går fra det kolde til det lunken, altså, folk ved, jeg har gang i ting. Så det vil sige, når jeg reach ud til folk, så ved jeg, størstedelen har set, at jeg laver noget content.
Mhm, Og mhm. de ved, at der er ild i mig. Altså, at jeg kan lære fra mig. Jeg har drive, jeg har ambitioner, jeg har visioner. Jeg Mhm. jeg jeg er ikke for alle, fordi det er ikke alle, der kan holde til at drømme stort, og det er så heller ikke dem, jeg samler på, skal siges. Mhm. Jeg samler på nogen, der tør at drømme. Jeg samler på nogen, der tør at skille sig ud. Jeg samler på nogen, der vil det ekstraordinære. Mhm. Og det kan være at tjene 10.000 i passiv indkomst. Ja. Prøv at høre det her. Prøv at forestille dig at gå ned og tage det der. Jeg er jo kæmpe fan af det der skrab. Mhm. Tjene 7.000 hver måned i 7 år. Tjene 13.000 hver måned i 13 år. Det er det, jeg gør. Mhm. Det er det, vi gør. Mhm. Ja, og for hver person, du kontakter, så er det faktisk, du skraber i felt. Det er jo faktisk sådan, det er. Du Faktisk prøver. en god analogi at bruge. Det er jo bare, altså vi ved, det kommer ikke af sig selv, der er intet, der kommer af sig selv, men har man noget drive, har man lyst til at lære, har man lyst til at vokse personligt, har man lyst til at engagere sig i community, ting man kan gøre det ved siden af, at man ikke byder på andet, man risikerer jo ingenting ved det her. Det er totalt genialt. Det er totalt genialt. Morten, tusind tak, fordi du delte din erfaring og din tid her med os alle sammen. Jeg håber, vi ses på et eller andet tidspunkt i den virkelige verden over en kop kaffe eller en øl eller et eller andet. Det håber jeg bestemt. Det er en Okay. fornøjelse, Patrick, og god vind derude, ikke også? Ja, tak. Tak for Godt. det, du Kan du gør have for det, Morten? branchen. Tak for det. Ja. Hej. Hej.